Vi slutter med Eksistens, hvor Jørgen Thorgaard denne gang har Astrid Særlbak som gæst. Velkommen til en ny Eksistens, som i aften hedder Astrid Særlbak. Meget rost dramatiker, skriver både for radio, fjernsyn og det rigtige teater. Der er også kommet et bind noveller og en roman. Men i grunden og oprindeligt, Astrid Særlbak, var du skuespiller? Ja, fra jeg var 10-11 år eller sådan noget. Så var det mit mål i livet at blive skuespiller. Fordi jeg var sikker på, at det var der, det var det virkelige liv. Det var det, i sådan en lysspot på en scene. At det var der, man ville finde sig selv og forstå det hele. Så det arbejdede jeg mig målbevidst frem imod, eller man kan sige, at jeg havde det som sådan sådan en overordnet ledestjerne, uanset hvad der skete. Så tænkte jeg, at jeg ville holde en del af hovedet klar til det. Og man vil også sige, at det lykkedes, fordi du var ikke, var det 18 år, du var? Ja, så kom jeg ind på Statens Teaterskole. Da du var 18 år? Ja, mens jeg gik i gymnasiet nu. Mm-hmm. Og jeg vidste ikke, at der var forskel på Statens Teaterskole og så de andre teaterskoler. Jeg troede, det var sådan nogenlunde det samme, at man lærte at gå og stå og danse og alle de der udvendige ting. Men så kom jeg ind på Statens Teaterskole, som var meget kontroversiel dengang, og der var meget ballade om det altid, fordi at den var så eksperimenterende, og sådan, det var sådan en slags grundforskning, der foregik der. Og jeg var fantastisk umoden og søgende og forvirret, da jeg kom ind. Og så fandt jeg ligesom en masse ting der, et sæt normer og nogle, sådan, ja, næsten en moral vil jeg sige, i hvert fald nogle ting, jeg tænkte, dem kunne jeg holde mig fast i, og det var der sandheden lå. Og det synes jeg på en måde stadigvæk den gør, men dengang, der forholdt jeg mig meget ortodoks til den. Jeg tog det til mig, hvert et ord, at man skal, hvorfor man vil stå på en scene, hvem man selv er, hvad det er, man vil fortælle, og frem for alt, at man skal kunne stå inde for alting. Er det i grunden ikke en bragende god skoling at få i så ungen alder? Jo, på en måde er det. Altså, den er fantastisk hård. Ja, jeg var måske for ung. Jeg tror, jeg skulle have været ude af skolen nogle år, fordi altså, jeg synes, det var sådan ligesom en slags opdragelse, jeg fik, som var meget god, men den var også tæt på at tage livet af mig. Fordi, også fordi det kun var 3 år. Og jeg blev så hæmmet, fordi jeg hele tiden tænkte, jeg kan ikke bare gøre sådan her, medmindre jeg kan stå inden for det, så jeg gjorde slet ingenting. Jeg blev mere og mere stiv og hæmmet, som årene skred frem. Og da det kom til det der punkt, hvor vi sådan set skulle sælges, man laver sådan nogle afgangsforestillinger, og så inviterer man teaterdirektøren, og så sidder de der på række og række og ser på os spille. Som en anden gang slavemarked eller sådan noget? Ja, det kan man godt kalde det lidt. Ja. Så var mine bud, mit spil, meget, meget beskeden. Det var ægte, men det var meget spinkelt. Ja. Og derfor blev jeg heller ikke solgt, da vi var et hold på 10, og alle de andre blev solgt sådan i løbet af 3. år. Men da vi nåede til maj måned eller sådan, der havde jeg ingenting. Og jeg var fuldstændig. Undskyld, for det der ord solgt, er det et fra branchen, eller det lyder så... Ja, det tror jeg på en måde, det er. Det er nok sådan en... Ja, men det er også hårdt. Det er sådan, de kommer og så tilbyder dit engagement. Ja. Og så siger man, nogen får flere, så de kan vælge og sådan noget, ikke? Men dig ville de ikke have, fordi du havde taget din uddannelse for alvorligt? Ja, altså jeg tror lidt, det var det. Ja. Altså i hvert fald så var jeg lidt problematisk. Også sådan, at lærerne på skolen, som jeg synes, det var nogle fantastisk fine og dygtige lærere. Men de prøvede sådan ligesom at få mig til at tage det lettere, og sådan ligesom lege mig lidt igennem det, eller byde udefra ind, i stedet for altid at sidde og holde på kernen. Men det blev jeg faktisk nærmest lidt forarvet over, at de kunne gøre. Så jeg var sikkert heller ikke sådan særlig attraktiv. Men det var så de der 3 år, og de havde ikke ført til noget. Hvad skete der så? Jo, de førte til en masse inde i mig selv. Okay. De førte sådan set til en udvikling, men jeg nåede bare ikke at gøre den færdig, før jeg pludselig stod på gaden igen og skulle sælge mig selv, og det var jeg slet ikke parat til. Og så forsøgte jeg også på teaterskolen, fordi jeg skrev meget. Jeg skrev fantastisk meget dagbog, og vi lavede nogle små scener, hvor jeg så skrev replikker til og sådan noget. Og så foreslog nogle af lærerne på skolen, at man oprettede et 4. år til mig alene. Det var dengang, sidst i 70'erne, hvor alting kunne lade sig gøre. Og der skulle jeg så bare koncentrere mig om at skrive. Og så i stedet for at betragte det som en gave,
så blev jeg fuldstændig panikslagen og betragtede det som et mistillidsvotum til mig som skuespiller. Så jeg sagde, det ville jeg ikke have noget som helst med at gøre, og jeg synes, det ville være en tragisk skæbne at få, at skulle sidde hjemme hos sig selv og skrive, sådan lukket ude fra det der liv i teateret, som jeg var så sikker på var det, at man kunne trække vejret. Altså det var så meget mit mål, at jeg synes, det var en uhyggelig tanke, det der med at sidde og skrive. Så jeg afviste, og jeg holdt fuldstændig op med at skrive. Og så fik jeg også engagement til sidst. Da de 4 år var gået? Nej, da de 3 år var gået. Da de 3 år var gået, ja. Okay. Så forbarmede Mia Feigenberg fra Det Danske Teater sig over mig, og gav mig en rolle i en forestilling. Det var Helge Kjær Smiths jubilæumsforestilling, som spillede en hel sæson. Og så kom jeg med på et hold der. Jeg havde kun 5 replikker. og det spillede vi så en hel sæson, hvor vi sådan kom rundt i Danmark og sådan noget. Og det var jeg lykkelig for. Også fordi på sådan en turné, så er man sådan en gruppe mennesker i forskellige alder, som lever sammen og rejser fra by til by og har sine konflikter sammen og sit liv sammen. Det lærte jeg fantastisk meget af. Måske ikke som skuespiller, eller slet ikke som skuespiller, men menneskeligt set gjorde jeg. Men hvis du sådan skal sammenfatte den der uddannelsesfase i din meget unge alder, så har jeg sådan fornemmelsen af, at du lærte noget meget vigtigt om det interne, men det var også det var ikke, hvad man kunne kalde en lykkelig periode. Det var en meget problematisk tid. Ja, den var meget stormfuld, vil jeg sige. Ja. Altså, jeg tror aldrig, jeg har været så ulykkelig som på det tidspunkt, men måske heller aldrig så følt mig så pludselig sådan i glimt, at man rammer. Nu forstår man pludselig nogle ting. Altså, det er en fantastisk hård uddannelse overhovedet at blive skuespiller, fordi man bruger sig selv. Og hvis man så ikke ved rigtigt, hvem man egentlig er, og hvis man er forvirret i forvejen, så var det meget brutalt. Det var det. Så i virkeligheden sådan en slags, nu hedder det her program her eksistens, men altså eksistensopdragelse, eksistensudvikling. Ja. I meget koncentreret og i virkeligheden meget pågående form. Ja. Men altså også det, som jeg mener, al kunst må tage sit udgangspunkt i. At man må spørge sig selv, er det her nødvendigt, eller hvad vil jeg med det? Altså, man kan også spørge sig for meget, og det gjorde jeg. Ja. Men jeg synes, det mangler. Altså et krav om nådesløs redelighed overfor det, man gør, den man er, og korrespondancen mellem de 2 ting. Ja, en slags, at det skal være på liv og død hele tiden. Okay. Men så er du altså blevet skuespiller, og så gik det derud af med roller. Jeg kan huske, at du dengang var omtalt i anmeldelser, og altså var ved at få et navn, ikke? Et lille bitte, altså jeg var ved at figurere sådan lidt på repertoiret, fordi så efter det der med Det Danske Teater, så fik jeg nogle større roller. Ja. Men jeg havde stadigvæk det der problem med, at når jeg stod der på scenen, at jeg kunne ikke bare sådan, jeg kunne ikke lege med det, eller gøre noget som helst, jeg ikke var helt sikker på, var det rigtige, eller det sande. Og og så jeg tror måske, hvis dansk teater ikke var så hårdt, altså hvis det ikke var sådan en hård konkurrence, og der altid var nogle andre, som var i stand til det der, jeg ikke var i stand til, så kunne jeg måske være blevet til en god skuespiller. Men altså i hvert fald, så æbbede det så langsomt ud igen. Nu sagde du før, allerførst, at du havde som helt ung pige en forestilling om, at på teatret i Spotlightet, det var der, det skete. Det var der, tilværelsen var. Var det så det? Nej, ikke rigtigt. Også fordi de roller, jeg fik, altså nogle af dem var fantastisk gode, men jeg var ikke parat til at tage dem. Så der var så mange, selvfølgelig i glimt kunne jeg nyde det, men i det store hele var jeg egentlig mest bange. For at det der lå sådan på mig, altså om det var det, om jeg var god nok, og samtidig så, altså så følte jeg, at jeg kunne ikke leve uden. Nej. Altså, det var ikke fordi, at jeg tvivlede på, at det var der, det skete. På den måde. Var det også en angst for, om du kunne slå til, altså om du helt i bogstavelig forstand kunne overleve, kunne blive ved at få nye roller? Ja, altså den angst kom så ind meget hurtigt, og blev sådan en stadig frygt, sådan som nu, ikke, med arbejdsløshed, ikke? Hvor at, da det så holdt op, at jeg ikke havde, hvor rollerne ikke sådan kom på den måde, så må man jo selv gå rundt og faldbyde sig, og det gjorde jeg. Gik fra den ene teaterdirektør til den anden, og tiggede og bad om nogle roller, og nogle af teaterdirektørerne ville gerne have, at jeg spillede for dem, at jeg kom med små monologer, så de kunne se, hvad jeg kunne. Altså du står der i et kontor? Ja, så var det så
for nogens vedkommende på et kontor, hvor jeg stod der på kokostæppet i klart dagslys. Og der sidder og sådan spillede en en stor eller mand eller kvinde og på den anden side af bordet Ja. og kigger på dig. Ja, og det synes jeg, det var, der var noget over det, som var enormt ydmygende, eller jeg følte i hvert fald, at det var tæt på grænsen for, hvad jeg kunne klare. Ja. På den anden side var der ikke nogen vej udenom. Nej. Jeg følte, jeg måtte bare helt ned og bide i tæppet for at gøre et eller andet for at få de der roller, som jeg følte, mit liv stod og faldt med. Og jeg nåede så langt ud, eller hvad man skal sige, som man nu gør som arbejdsløs, at jeg faktisk ikke turde forlade mit hjem overhovedet. Fordi jeg tænkte, når man sådan havde været til prøvefilming, eller man havde lavet sin lille monolog på kokostæppet der, så ringede de jo til en og sagde, om man fik en rolle, eller man ikke fik en rolle. Og nogle gange ringede de slet ikke, altså det var så uforudsigeligt. Så til sidst så turde jeg slet ikke forlade lejligheden et øjeblik. Af frygt for, at... Af frygt for, at de skulle ringe, mens jeg ikke var hjemme, fordi jeg ikke var sådan en, man ringede til 2 gange. Telefonsvarer. Ja, så tænkte jeg køber en telefonsvarer. Og det gjorde jeg så, og hver gang jeg gik til bageren, så indtalte jeg pligtskyldigt besked om, at nu gik jeg til bageren, og jeg selvfølgelig skulle skynde mig, og straks var hjemme igen. Så jeg kunne sidde og vente igen. Og så en dag, så skulle vi til stranden, Jens, min kæreste og jeg, og vi havde lånt en bil, sådan en gammel bil. Og så ville jeg indtale besked i telefonsvaren om, at nu tog jeg til stranden, og jeg var hjemme igen en 3-4 timer senere. Og så lavede jeg en talefejl, da jeg skulle indtale. Og så kom jeg til at grine, så fik jeg sådan en hysterisk latteranfald, fordi jeg også pludselig kunne se, hvor absurd en situation jeg sådan set havde anbragt mig selv i. Og hvor absurd det var, det der at sidde og sige på et bånd. Hvis vi nu for eksempel kørte galt i bilen, ikke? Så jeg har altid været fantastisk bange for at køre i bil. Og jeg tænkte, hvis vi nu bliver slået ihjel på vej til stranden, eller drukner, eller der sker et eller andet, så vil det bånd stadigvæk sige, at jeg er hjemme om 4 timer, så jeg kan tage imod et eller andet engagement. Ja. Og så blev det til faktisk, at jeg pludselig kunne se det sådan udefra, og se hele, det var ligesom sådan, at jeg kunne se hele situationen. Jeg fik faktisk ideen til mit første skuespil, den søndag, hvor jeg sad og indtalte det der bånd. Så gik vi sådan en lidt mærkelig tur på stranden. Jeg tror, vi var uvenner eller sådan noget. I hvert fald var der en mærkelig stemning. Men jeg var enormt lykkelig, fordi jeg pludselig vidste, at jeg havde en idé til noget, jeg kunne skrive ned, til noget, som var mit, som ingen kunne forhindre mig i at skrive, og hvor jeg kunne udtrykke det, jeg havde på hjerte. Og det var sådan en fantastisk lettelse. Så gik jeg selvfølgelig hjem og prøvede straks, og det gik selvfølgelig ikke. Og jeg var fantastisk utålmodig, og jeg prøvede måske en uge og sådan noget, så kasserede jeg og tænkte, at det skulle åbenbart ikke være det, men jeg vidste bare stadigvæk, at jeg havde den idé, og at der var en redning i den. Og så et halvt år senere, så kunne jeg pludselig sætte mig ned, og i løbet af 3 uger fik jeg skrevet mit første hørespil, som hedder Spor i sandet. Og der var du 25 år? Ja. Ja, og det var jo det var et gennembrud, altså et virkelig gennembrud, og du blev meget rost fra starten, og hvad der senere er kommet fra din skrivende hånd, er blevet særdeles velmodtaget. Så der kan man så sige, efter den første del af din ungdom, eller det du har fortalt om fra teatret, som jeg virkelig altså hører som noget af et helvede, så kan man så regne med, at herefter var hun blevet prinsesse og havde fået i hvert fald det halve kongerige, og levet lykkeligt. Altså jeg vil sige, jeg synes ikke den første, det var ikke et helvede at være skuespiller, og jeg er dybt taknemmelig og lykkelig for, at jeg har prøvet det, og for at jeg har den uddannelse. Fordi hvis jeg ikke havde den, så kunne jeg ikke skrive. Nej. Jeg fik så mange menneskelige erfaringer, som jeg så bagefter, da jeg begyndte at skrive, kunne og stadig kan øge sig af. Fordi at man kommer ud i nogle ekstreme situationer, som man nok ikke gør ellers på den måde der. Nej, men det forstod jeg også godt af Astrid Saalbach. Når jeg hører sådan en historie, tænker jeg mig bare ind i, hvordan jeg selv ville have oplevet det. Og for mig ville det altså have været et skrækkeligt sted at være. Men okay, men nu gik det fremad, ikke? Jo, det gjorde det, fordi at jeg var så fantastisk heldig, at det blev godt modtaget, ja. Og at det er en mangelvare, ny dansk dramatik. Ja. Så jeg fik hurtigt alt, hvad jeg sådan set skulle bruge. Jeg kunne bare skrive, og jeg kunne bruge mig selv. Og det, altså jeg synes, man kan sige, at jeg fandt mit leje og mit mål, men det er ikke sådan, at jeg bare gør sådan her, og jeg har aldrig nogensinde skrevet noget så hurtigt. Altså fra dag af begyndte det at blive sådan, som det nu er, når man skriver. Langt og sejt og fyldt med
tvivl og kriser, og altså, det er ikke bare gået så glat på den måde. Men samtidig noget, du er sikker på, du skal være i, ikke? Jo, altså jeg vil sige, at den afhængighed, jeg havde før af, at jeg havde arbejdet som skuespiller, og af, at jeg skulle være en skuespiller, den samme har jeg nu af at skrive. Ja. Altså jeg kan ikke forestille mig livet uden, at jeg skulle skrive. Nej. Jeg kan ikke, det er min måde at tygge tilværelsen på og fordøje den. Og det kan jeg ikke. Hvis jeg ikke får det gjort, så bliver det til gift, så bliver jeg fuldstændig uomgængelig. Aha. Der er et spørgsmål, som jeg har her. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal... det er noget, vi ikke har talt om i forvejen. Men jeg kommer lige i tanke om det. Altså først så regner du med, at det virkelige liv, det er på scenen, som jo dog altså er en genfremstilling, en iscenesat virkelighed, ikke? Og derefter så arbejder du nu i et liv, hvor du sådan for alvor er til, rigtig for alvor er til, og måske i overvejende grad mest er til, når du genfremstiller virkeligheden som dramatik, eller som novelle, eller som roman. Jamen, mennesker, altså den rigtige virkelighed, den er jo et helt andet sted, er den ikke? Altså du har en mand, I har 2 små børn, bor et sted her i København. Altså der er en gade, der er et liv, der er nogle måltider, der er en søvn, der er en kærlighed, der er det ikke der livet er? Altså det vil det nok være for ordentlige mennesker, men det er det ikke for mig. For du er ikke et ordentligt menneske? altså det er selvfølgelig der livet er, ja. Men hvor er det virkelig? Det synes jeg er svært at sige. Jeg kan ikke. Så jeg synes tilværelsen er svær at forholde sig til. Jeg ved ikke, det kan godt være, det er en slags brist, det der hele tiden at skulle fortolke den. Det er det nok. Men jeg vil da overhovedet aldrig undvære det der, som du kalder det virkelige liv med familien og alt det der. Men jeg kan ikke. Så jeg ved ikke, det kører hele tiden i mit hoved. Og hvis jeg ikke kan få det ned på eller ud på en eller anden måde, så får jeg åndelig forstommelse. Altså der skal en omsætning til. Ja. Kan du prøve at definere, hvad det er ved livet, der er noget i vejen med? Som altså gør, at du siger, at du kan ikke få et ordentligt forhold til det, et ureflekteret forhold til det. Altså, jeg ved jo ikke kun om det ville være på en måde meget rart med sikkerhed at sige, at det kun var livet, der var noget i vejen med. Men jeg synes, at vores tilværelse er sådan, så kompleks og så mærkelig. Altså jeg synes, man behøver ikke læse ret meget avis, før at man må få et indtryk af, at der er et eller andet, vi fortrænger noget. Vores del af verden, den såkaldt første verden, den er så fyldt med fortrængninger, og fordi vi skal holde alle dem derude, vi lever på bekostning af. Jeg synes, der er så meget skizofreni i vores måde at leve på, det moderne menneske, på den her lille, velbjergede del af kloden. Og det, jeg ved ikke, om det bare er det. Jeg synes ikke, der er noget i vejen med livet. Der er noget i vejen med vores måde at leve på. Og der er noget i vejen med verden. Så er der sikkert også noget i vejen med mig, men altså, jeg tror ikke først og fremmest, det er det. Jeg tror, når man først har fået øje på det, og det er gået ind i en, så må man gøre noget for at få det ud igen. Men så sagde du før, at hvis jeg havde været et ordentligt menneske, havde jeg ikke haft det der behov for at få det ud igen. Men den uordentlighed, den er jo, altså den kan også beskrives på en anden måde, altså en meget konstruktiv facon at være til på. Fordi man altså ikke bare accepterer, at der er noget i vejen med verden, men altså jeg har mine børn, og jeg har min mand, og jeg har min gade, og jeg har mit liv, og jeg har min kærlighed, så det tager jeg mig ikke af. Altså der er jo der er hos dig en intensitet, både den måde du var teaterelev på, og den måde du var skuespiller på, den måde du er forfatter på, som er livgivende både for dig selv og også for andre. Er livgivende. Jo, altså når jeg skriver, og det kører, så er jeg 100% lykkelig, og så kan jeg tåle hvad som helst, så føler jeg mig enormt stærk, eller så kan jeg klare de mest ubehagelige situationer, og mærkelige problemer, og så føler jeg mig næsten usårlig. Men hvis jeg ikke får skrevet, så kan jeg til gengæld ikke klare noget som helst, og så er jeg
så er der ikke noget som helst godt ved mig på den måde. Nej. Så det er et eller andet, som skal bruges hele tiden. Ja. Du sagde før, at der er måske også noget vejen med mig selv. Den optagethed af verden, du tager som udgangspunkt, og som er din inspiration. Det er jo som om, du synes, at du også skulle lige tilføje, at det også kan være, at der er noget i vejen indeni, ikke kun udenfor, men også indeni mig. Er det noget, du siger sådan af høflighed, eller er det noget, der er realiteter i? Jeg siger det selvfølgelig lidt af høflighed, men også fordi, at det ligesom er lidt en arbejdsskade, eller et eller andet. Altså, fordi der er jo mange, der godt kan leve deres liv. Jeg synes, det optimale må være, at man bare kan leve. Jeg synes, det fineste, det må være et menneske, der bare lever der, hvor det nu er sat, og gør sit bedste, og er i overensstemmelse med nuet. Jeg føler det som en brist, at jeg hele tiden har det der. Det er næsten en last at skulle skrive. Mm. Men kender du nogen, der for hvem tilværelsen er sådan en lys Charbang-rejse gennem bøgeskoven i maj? Nej, ikke en lys, men nogen, som er i stand til at være nu og her. Og nøjes med det? Og nogle mennesker, som nu, det synes jeg, der er nogen, der gør. Det er jeg fuld af beundring for. Hvordan de klarer det, uden at fordøje det, uden at kunne bruge det. Fordi der kommer jo også noget nogle gange lidt grimt ind i. Altså det der, den der gamle historie med forfattere, der altid skal have et eller andet ud af noget ud af enhver situation, ikke? Og den har jeg da også. Prøv at eksemplificere det. Ja, hvis man oplever noget virkelig ubehageligt, eller ser noget enormt ulyksaligt, eller tragisk, eller fascinerende, så har man lige notesbogen fremme, eller hvis man selv kommer ud i en ekstrem situation, så har man det der med filter, at man i akt tager noter samtidig med. Ja. Og det er jo så er der i virkeligheden hele tiden et filter mellem en selv og det rigtige liv, ikke? Mens man tror, at man er der, hvor det sker. Ja. Så man hele tiden er i den der lidt pinagtige frem og tilbage. Altså i virkeligheden er man sådan en slags permanent tilskuer til den scene, hvor ens egen tilværelse bliver opført. Ja. Jagttager, resonør. Ja, jeg ved det ikke rigtigt, fordi jeg synes også samtidig, når jeg så har skrevet, så bagefter, så kan jeg gå ud og møde tilværelsen sådan som den er. Så tør jeg gå ind i den, ligesom andre mennesker. Ja. Og så næste dag skriver jeg, hvis jeg så ikke får skrevet der, så er jeg nødt til at... Så kan jeg ikke sådan bare lige... Altså i virkeligheden, så kan det du her siger om det at være forfatter, kan sammenfattes i ordet terapi, selvterapi, kan det ikke? Det har sådan en kedelig klang, det ved jeg ikke. Jo, det har en kedelig klang, men nu tænker jeg på, at der er nogle forfattere, der har sagt det lidt i samme stil som dig, men altså sagt det betydeligt mere drastisk. Altså de opfattede sig selv som en slags sindssyge, der altså skulle helbredes. Og i stedet for at gå til i alkoholisme og piller og for slet ikke at tage en psykiatrisk hjælp, så har de altså fundet ud af, at de kunne skrive sig fra det. Raymond Chandler skrev op i sin dagbøger og sådan noget. Altså det er slet ikke sådan noget. Fordi, altså der vil jeg sige, at der er det ikke mig som person. Det er overhovedet ikke interessant nok til. Der synes jeg, at tilværelsen er mere end rigeligt. Der behøver man bare at se og høre. Så har man nok til resten af sit liv. Så det er en slags... altså, på den måde vil jeg anse mig selv for... Altså, jeg er ikke noget gennemsnit menneske som sådan, men som... Hvad det der angår at bearbejde det, der synes jeg... Der bilder jeg mig ind, at det er fordi, at det er en slags... Man er da lidt mærkelig, hvis man uden videre kan acceptere, at verden ser ud, som den gør. Men jeg tror også, at dem der beskriver det meget mere drastisk, og nævnte Raymond Chandler og andre, altså der siger, at deres skriveri er simpelthen en betingelse for, at de kan overleve. Ja. De har især problemer med deres indre univers, altså med dem selv. Ja. Det er sådan, nu er det meget sammenfattende det her, men det er mit indtryk også, når jeg tænker på sådan noget som Graham Greene og andre i den der lidt grå genre. Hvor det der fascinerer dig, det er uregelmæssighederne i den ydre verden. Men så er der så et spørgsmål, som næsten er nødvendigt på baggrund af det her, det er angst. Altså, hvad er du bange for? Hvad kan så virkelig få dig til at... Ja, altså jeg er da bange for den måde samfundet sådan bevæger sig mod en eller anden form for kollektivt selvmord. For døden, kan man sige. Jeg er bange for masser af ting, sådan set. Også de mest banale, men sådan den store angst, det er for det der mørke, som jeg synes rykker tættere og tættere på os alle sammen.
Det er sjovt, du siger det, fordi det er jo, nu om stunder, der er nogle problemer med en Maastricht-traktat, hvad det så er for en. Og der er helt klart jo en borgerkrig i Jugoslavien, som er frygtelig uheldig, og der er et flygtningeproblem, som der skal gøres noget ved. Men ellers er det jo almindeligt, man siger det stik modsat af det, du siger. Altså nu efter kommunismens kollaps, der er vi sådan på vej til at kan gå op ad bjerget igen. Ja, det sådan føler jeg det i hvert fald ikke. Jeg synes aldrig, eller jeg ved ikke, jeg synes også, når man er små børn, så føler man sig også så fantastisk sårbar, fordi man skal give det videre. Man tænker, hvad med dem? Og der ser jeg absolut ikke nogen lys fremtid. Jeg synes, der er så mange ting, som er så... Altså, jeg ser sådan en... Er sådan ret... Jeg synes ikke, der er noget at se lyst på, eller at se, at fordi den der mur er faldet, så er alt godt. Så det er jo virkelig nu, man ser, hvor langt ud over afgrunden vi alle sammen hænger. Og så jeg synes, at at det bliver mere og mere absurd, at vi sidder her stadigvæk og har det stadigvæk så nogenlunde godt, og kan stadigvæk, hvis vi virkelig holder os for øjnene, tro, at det går da meget godt her for os i vores lille bitte land, eller den her lille bitte del af verden, mens en stadig større del af verden er på katastrofekurs. Det forekommer mig at være mere og mere ildesvarslende. Ja, og med den sorte tone stopper vi her og siger tak for i aften.